Så får vi lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 12.000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I gør det med det samme, når I får tid til det, og også juleaften. Og så vil jeg blive meget glad. Ja. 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 Ja.